Den er deroppe, hvor jeg går lige stille. Den er højt op. Det er ikke en rå, det ved jeg ikke. Det er måske en rå. Ja. Ja, det er det også. Og hvad så det, der kommer lidt ind? Nej, det er en skarv. Hvis det er sgu en gås, men det er jo sådan en skarv. Må vi også være klar til. Jamen, det er jo sådan en skarv, der kommer desværre. Ja. Ja, det er jo så lige meget, når den flyver deroppe. Det må jeg så også sige, dem nede ved grøntræerne, det er altså det, der sagde nede ved den lille skov, det kunne jeg altså ikke se rigtigt, hvad det var. Altså om det var, nej. Om det var rå, eller det er kraver, eller hvad det er der. Kommer en mere nu. Lidt som... Den der er der ude hele tiden i luften. Ja, der kommer to sådan her over i morges frø. Over for skoven af os. Men om det ikke er noget. Ja, en af skulle lave det. Der kommer en lav lige på. Okay, ja, det er godt. Det er altså... Det er en krav, og det ser den ud til at være, synes jeg. Det kan godt være, det er en rå. Du siger lige til, hvad det er, hvis du vil sige. Ja, det skal ikke sige noget. Og der er to. Den, der kommer sejlen ind der. Kommer ind lidt højere, men det er lav der. Sådan er det. Det er sådan. Jeg tror da, det er en krav. Det er en krav, om den er for høj, ikke? Nej, bare hvis den kommer ind. Nej. Så skiger den bare. Jeg skal skiger her. Det er godt. Kommer du op? Du op! Kom her, Nana. Her. Henrik. Her! Søger! Her! Her er nu søg! Her! Nana, her, kom på plads. Åh, du er dygtig. Tak. Herfor. Her, Nana. Her. Udsøg. Ja, søger.
Det var godt. Du er dygtig. Jeg skulle ingen fugle, den er. Vi kom til med den der. Ja, kom med den.